og velkommen til Rand selvfølgelig Eos af det. Det her det er det første program, vi sætter, og i dag vil vi starte sådan lidt blidt ud. Ja, vi vil starte ud med at vise jer, hvordan vi laver en prank. Det kan godt være, at I laver det anderledes, og jeres måde måske er sejere end vores, men vi har det sjovest. Ja, og så vil vi også lave sådan noget lidt Facebook, det hedder sådan denne uges Facebook, hvor vi går ind på Facebook og finder nogle sjove billeder, eller nogle underlige citater, eller så pas på, at I ikke dummer jer over Facebook. Og til sidst, der har vi en temperaturmåler. Ja. Som selvfølgelig ikke skal måle temperaturen, men mere humøret her på Rand. Ja, så vi, Det er det. I kommer til at se. Enjoy. Det her det er vores prank, og det eneste man skal bruge, det er egentlig den rette kage. Og sådan her finder man den. Det er vigtigt, at man vælger den rigtige kage. Kagen skal sådan være sådan, den skal smatte ud, og så må den ikke være for tør. Og sandkage, det er også bare lidt dyrt, vi skal kun bruge en lille kage. Og kiks, de er sådan lidt for tørre. Det er ellers meget godt at vælge noget med noget snask indeni. Men hvis man nu ikke har særlig mange penge, så gør man sådan her. De er billige, og de smatter. Den tager vi. Det er den rette kage, en romkugle. Prøv at se, hvor smattet den er. Okay, kagen. Find et toilet. Vi synes personligt, det er sjovest at gøre det inde på et toilet, hvor vi ikke selv bor. Man kan også gøre det over ved siden af lærerværelset, eller ved gymnastiksalen. Men det er i hvert fald sådan, at man tager kage, løfter toiletbrættet, lægger kagen, sådan lidt inden, men også lidt ude, fordi man skal det være sådan, at man ikke rigtig kan se kagen oppefra. Så når man kigger ned i toilettet, kan man ikke se kagen. Og så skal man lige sådan tjekke. Godt. Og så skal man fingre. Og så er det egentlig bare at vente. Vi synes selv, at den her prank er rigtig sjov. Og det er sådan, at pointen med det er, at den næste, der skal på toilet, sætter sig og finder ud af, at de har sat sig på en kage. Og man kan godt få det på bukserne og kjolen og sådan noget. Og det er faktisk en meget uskyldig prank, for der kan jo ikke ske noget ved det. Og vi har faktisk, altså man skal i hvert fald huske at rydde det op. Og det gør bare jeg selv i hvert fald også nogle gange. Så nu er det bare at vente og se, hvad der sker. Vi har ventet 5 timer, og nu skal vi se, vi tror, der er noget på toilet, vi ved det faktisk ikke. Ja. Okay, hvis I kan se toilettet, så kan man se, at der er nogen, der har sat sig oven på kagen. Og det er simpelthen så sjovt. Man ved bare, at der er nogen, der har fået en rigtig oplevelse med kagen. Det er sindssygt sjovt. Og det eneste, der er tilbage nu, det er jo bare at grine, ligesom vi kommer til at gøre rigtig meget. Og så skal man rydde op. Men det er lige meget, vi havde det egentlig sjovt med det. Denne gangs Facebook går ud på, at vi har fundet nogle billeder af nogle her fra Rand, nogle gamle billeder, som er ret sjove. Og nu er det spændende så, om I kan gætte, hvem det er. Hvem er det her? Hvem er det her? Hvem er det her? Ja, vores sidste indslag hedder Termometeret, og der spørger vi nogle forskellige mennesker fra Rand, om de har det godt, og hvor glade de er. Ja, men temperaturen på Rand, den er sådan rimelig høj lige nu, fordi at, jeg har fundet mine Nike-bukser, og de har været væk sådan, siden skiferien i 2 måneder. Og så er det lige gået op for mig, at K, han har rendt rundt i mig i 2 måneder. Så jeg er rigtig glad for at have fundet dem igen, så nu er det bare lige, nu skal han bare lige komme i den. Temperaturen på Rans, den er 99.
Her i år, der har jeg spist omkring 10-20 kilo pizza, så... Temperaturen på Rans er helt klart lige omkring 90. Og det er fordi, vi i dag på generalforsamlingen snakkede om at komme til tiden til maden. Og jeg oplevede faktisk i aften som aftenlærer noget helt fantastisk. At 5:05 sad folk på deres pladser. Der var ikke nogen, der kom efter 5:05, bortset fra dem, der var ude med sygemad. Og dem, der var ude med sygemad, de har taget alt det varme mad til de syge, fordi de simpelthen var så søde og sagde, de syge skal have god mad. Jeg er faktisk ved at nærme mig de 100 nu. Kan jeg mærke, at jeg bliver helt vildt opstemt af at sige det her. Den er på 93,5. Temperaturen på Rans i øjeblikket er minus mange tusind. Fordi at i næste uge, der er jeg så heldig at have trukket køkkenchancen og have menstruation samtidig. Yay! Temperaturen her på Rans, den er kæmpe. Mega høj. Den er over 9.000. Fordi jeg har formået at komme 20 gange i træk inden for det sidste kvarter. Det er en ny rekord. Så, og det er uden hjælp af avatar-porno, så jeg er en stolt person, fordi at det sker så sjældent. Det er sket én gang, og der hjalp min kat til. Ja, vores konklusion på temperaturen her på Rans er, at det er lidt fnider i småkrogene, men det er ikke nogen store problemer, folk har, og temperaturen er ret god. Folk er egentlig generelt glade. Ja, og stemningen er rigtig god. Og det var alt for den her gang. Vi ses igen om 2 uger, og tak fordi I gad at kigge med.